gør man altså ikke længere, der er... Prøv at se her, med venstre og venstre, som han har lyst til. Benzema, god bold ind til Isco, Ronaldo! Kæmpe redning af Cavani! En fantastisk redning af Cameroon. Jeg ville ønske, at de kunne køre den, da produceren var oppe på mærkerne og kørte den tidligt. Det gør han heldigvis. Isco med venstre, her Benzema på den rigtige side. Isco, der løber ind til det forreste område for at få denne her aflevering. Der kommer han lige lidt for sent. Ronaldo over til venstre. Bum. Godt angreb. Ja, det var også. Marcel, Marcel, Marcel.